Direkte fra junglen. Gennem mudder, ild og vand. Her kommer Dillermand. Dillermand kan også blive din Dillermand. Men kun hos onkel Morfar. Ved du, hvem der er så rar? Det er onkel Morfar. Dillermand, morbror, hej. Hvad er Dillermand? Jo, Dillermand, det er jo den her øjlecykel, som kan køre gennem mudder, ild og vand, onkel Morfar. Ved du, hvordan jeg tjener mine penge? Morbror, hej. Ja, du lever af at sælge legetøj til alle børnene, onkel Morfar. Ja, lige netop. Og hvordan tror du, at børnene reagerer, hvis de får et stykke legetøj, der hedder Dillermand? Morbror, hej. Det tror jeg, at de vil blive meget glade for, onkel Morfar. Det tror jeg ikke. Og hvad var det, den sidste opfindelse, han havde lavet, hed Moster Helge? Han hed Marmelademand, onkel Morfar. Ja, han hed Marmelademand. Børnene skulle selv smøre ham ud på brødet. Morbror, hej. Ja, det var sådan set en meget god idé. Det synes børnene ikke, morbror, hej. Og ved du, hvorfor de ikke synes det? Det synes de ikke, fordi de kan ikke lide at spise deres eget legetøj. Morbror, hej. Og det gælder jo også ham. Hvad var det, han hed, Moster Helge? Han hed Æggemand, onkel Morfar. Som gik i stykker, hver gang børnene rørte ved ham. Morbror, hej. Har du nogensinde hørt om Ismand? Ismand? Det lyder som en utrolig god idé. Det synes jeg også. Det er netop lige det, du skal til at være nu. Ismand. I onkel Morfar Ice Cream. Ismand? Vil det sige, at jeg så ikke er morbror Harry længere, onkel Morfar? Ja, det vil det faktisk sige. Hvad er jeg så? Er jeg så nevø Harry eller grandfætter Harry? Hvad er jeg så? Du er bare hej. Og se så, og gå ud og finde på et eller andet, som jeg kan tjene mange penge ved.